I dag, der er jeg taget en tur på landet, og det er egentlig ikke et sted, jeg har været særlig meget, fordi jeg er vokset op inde i en by. Men faktisk så viser en ny undersøgelse, at dem, der bor på landet, de er gladere for deres liv, end dem, der bor i byerne. Så i dag, der skal jeg møde Theo og William, som de sidste 3 dage har været her på gården sammen med landmanden Torben og hans sønner Benjamin og Thomas, for at blive lidt klogere på livet på landet. William og Theo er stået virkelig tidligt op, og det er de ikke vant til. Oh my god, jeg er træt. Drengene bor normalt midt inde i København. Man er jo lidt på en anden måde herude, end man er i København. I København, der, man sådan, der laver man ikke så meget udenfor og sådan noget. Men nu er de kommet på landet, fordi Arla har startet et projekt, der skal lære storbybørn om livet på en gård. Tøv! Jeg troede, du havde den. Og så lærer familien altså også noget om forskellene på by og land. De bor i en kasse, og vi bor i et hus. Ja, lad os lige se på nogle af forskellene for børn i byen og på landet. Hvis du for eksempel, at der bor flest børn i Syd- og Østjylland. Til gengæld så bor der rigtig få børn inde i centrum af København. Børn, der bor på landet, de har cirka dobbelt så langt i skole som de børn, der bor i København. Og så bor børn fra landet som regel tættere på deres bedsteforældre end børn i for eksempel København og Aarhus. Drengene har hurtigt lært én ting. Der er meget at se til, når man bor på en gård. Hvor mange køer har I egentlig? 253. Jamen Theo og William, det her det er en malkerobot. Og Torben synes altså, at drengene er ret gode til at hjælpe til. Jeg synes, det har været super fedt at have sådan 2 københavnerdrenge på besøg, og de har klaret det super godt. De har været utrolig lærende, Theo og William. Og drengene selv, ja, de kan altså også ret godt lide landmandslivet. Det har været mega fedt. Det har været så sjovt. Altså, vi har vakket dyrene mad, og vi har løbet rundt, vi har spillet fodbold, og vi har gjort alt muligt. Det tog faktisk kun et par sekunder, før William havde fundet sig til ret på landet. Det var det første, jeg sagde, da vi kom. Jeg sagde, jeg har et liv. Fordi du kunne trække vejret i den friske luft.